Videnscenter for Velfærdsteknologi har lavet en række naturfagsfilm til social- og sundhedselever med mange af de spændende emner fra undervisningen. Find dem alle sammen på vores YouTube-kanal. Vi skal se på noget med nogle tensider og noget olie, og vi har også noget vand. Vi skal se, hvordan om vi kan se en micellidannelsen, når det er, at vi blander olie og tensider sammen. I de her 2 glas, der har jeg bare rent vand fra vandhanen, og nu tager jeg noget olie og putter i her. Det er sådan noget ganske almindeligt olivenmærk, vi kan godt lige tage lidt mere. Jeg kan se, at det blander sig. Det er sådan en dråbe. Lige om lidt, så tager jeg rundt. Så tager jeg også denne her. Det her glas. Noget oliven, man kan se, det ligger som nogle perler. Så ja, den her nu deler sig noget mere. Det kan være, at glasset er urent. Det er ikke til ved. Så vil jeg prøve de aksen rørpinde her, og så vil jeg lige med lige røre rundt i det og se, sker der noget her. Så ser ned, der er ikke noget olie, den ligger så stadigvæk på. Nu er jeg i det her glas drypper noget tensid i. Her er det universaludgøj. Herfra, og jeg tager igen en pipette og så skal vi se, hvad der sker her. Jeg tager bare først nogle dråber. Jeg kan se, at olien forandrer sig. Og nu begynder olien at fordele sig med vand. Jeg tager igen en rørpind og rører rundt. Alt stavs er der fedt, og derfor er det, at jeg tager den her olie her. Jeg kan se, at vandet det bliver grumset, og hvis man ser godt hernede, så er der en masse runde små fedtdråber. Og man kan også se her, det er sådan helt, de blinker lidt af de her fedtdråber. Og det er miceller, man kan se herovre i det her glas, hvor der ikke er nogen tensider. Der var jeg rundt igen. Og vand og olie, det kan stadigvæk ikke blande sig sammen.